var der brev på spil. Nej. Nogen var mere presset end andre. Sig til dem, de skal tage mig ned. Er de dumme eller hvad? Vil du godt tige stille, Gøtte? I Ø-rådet sagde vi farvel til Finja og står nu tilbage med 4 stærke spillere. Velkommen til Robinson 2026. Man kan jo ikke få ild i den fucking skub, mand. Er der ikke noget ris i dag, så? Jeg synes bare, det er fucking presset, at Kira, hun siden dag 1 har sagt, at hun har været mester i at lave bål derhjemme. Og så står vi her på fucking dag 30, og hun kan stadig ikke få ild i det fucking bål. Velmødt. I dag, der kæmper vi om mad. I dag er det klassisk Robinson. I kender den alle sammen. Det er tid til planken. Så står der for helvede stille, Kira. Fuck, Sasha, du trækker mig med. Er det hårdt? Det skal sgu være hårdt. Nej! Sasha, du falder ned som den første. Hvad sker der? Jeg synes bare, det er fucking frustrerende, at Kira, hun står der, og hun vifter sådan med armene. Og det gør jo, at jeg falder ned. Jeg kan jo ikke holde balancen. Du skal kraftedeme ikke sige noget. Du trak mig med ned. Hvad fuck mener du? Du faldt sgu da selv. Jeg faldt sgu da. Doctor, we need help! Velmødt, velkommen til Ø-rådet. Kira, det er noget af et fald, du havde tidligere. For du blev presset over at vise din svaghed. Der er ikke nogen tvivl om, at det er en rigtig ærgerlig situation, jeg har sat mig i, men jeg føler, at jeg har godt styr på mine alliancer, så det skal nok gå. Jeg forstår bare simpelthen ikke, hvad det er, Kira, hun står og snakker om. Hun deltager overhovedet ikke på øen, og hun præsterer simpelthen ikke godt nok i dyster. Altså, hvad er det for nogle alliancer, du snakker om? Jeg har altså ikke hørt noget som helst om, at du skulle være en del af nogen alliance. Ej, okay, men så lad os se, hvem der får lov til at blive med det. Lad os se det. Bølgerne går højt her til aften. Det er tid til at stemme. Sasha. Kirstine. Sasha, er der en mere stemme på dig, så er du ude af Robinson. Og den sidste stemme. Sasha, du er ude af Robinson. Nej! Fuck, mand! Fuck det hele! Vi havde en fucking aftale. Jeg troede, vi havde en aftale. I sagde, I ville stemme Kirstine ud. Robinson er et spil. Vi havde ingen aftaler. Jo, vi havde så. Slap af. Nej, jeg vil fucking ej. Jeg er den mest værdige til at vinde det her. Det er du ikke. Jo, jeg fucking er. Så hvad har du lavet på øen? Hvad har du lavet ude på øen? Ikke en skid. Sasha, du er ude af Robinson. Ved du hvad? Fuck dig, Jacob. Det er ikke en fucking færre spiller over for nogen. Din tid er slut. Jeg er ked af, at du har meldt dig til, men jeg er endnu mere ked af, at jeg gav dig lov til at være med. Ved du hvad? Farvel. Fuck jer alle sammen. Fuck det her. Pisse. Fucking lortespiller. Fucking lortespiller.